Skal vi bare gøre det? Just do it. Ja, okay. Hvor er det koldt, mand. Okay, lad os finde det. For helvede. Okay, vi må ikke op før, da vi har taget en øl. Wow! For helvede. Okay. Det er awesome, det her. Det er koldt. Okay. Cheers, mate. Cheers. What's going on, dude? Jeg er fucking fryset. Den huler ud snart af. Man skal bare sådan... Fucking you will get alone. Du skal bare... Det er godt. Jeg sidder bare og ryster. Og det er lige 5 minutter, eller? Er det 5 minutter, vi skal holde? Det er det ikke. Det Jeg er lader video. Ned, fucking ned. Hvordan? Ej, hvad laver du, Toft? Hold den altså ned. Man skal bare slappe af. Du ryster mig lige vildt. Man skal bare prøve at slappe af. Det er bare svært. Nej, det gør sådan noget ikke. Ej, det er ikke tændt. Nå. Altså, øl skal være færdig for, at man må gå op. Min brother. Man kan ikke se min mere. Tagningen til woman. Vi skal jo gøre lidt reklame for, hvor vi har købt den her. Okay. Fætter BR for the win. For det bliver. Hvorfor kan Jeg skal lige være noget rock'n'roll musik på også. Hvad? Vi skal lige have noget musik på. Ja, det er faktisk det eneste, jeg mangler. Der mangler også lidt varmt vejr. Det kommer lidt varmt vand. En damer. Og det begynder faktisk at hjælpe sådan lidt. Ja, det hjælper lidt. Ja. Men alligevel der kommer så sidder man sådan. Den er bare med, at vi er kramme hernede, og ikke kan gå op igen. Ej, for helvede. Det var en af de gode idéer. Dem. Okay, jeg tror lige, jeg skal have dukker. Det ved jeg ikke, om jeg skal alligevel. Jeg har været under hovedet. That's it's good. Jeg ved, have det godt. Det er også. Sådan, rundt der, hvor man sidder, ikke? Og hvis du står helt stille. Ja. Det kan jeg ikke. Jeg sidder bare det, og det er svært at komme under her. For overkommen, som ikke har været nede. Ja. Jeg mener, at jeg har fint med. Men det er sådan, den varme som krop, ja. Det er varme. Okay, det her det er fandme koldt. Bare ligge hernede. Prøv lige, jeg vil have en svømmetur her nu. Spiser vi så aftensmad her i morgen? Ja, i poolen, ja. Ja. Og det skal være noget nemt noget. Lasagne. Lasagne. Mit tallerken. Ja, så er det ikke ofte. Jeg spiser ikke. Så bestiller vi pizza. Og det skal være en mini. Det skal bare være væk. Bare børnemenu, tak. Ja, jeg er midt. Så skal pizzaerne flyde på den, og så skal vi sidde på række og spise den. Nå, skål, dreng. Ja, Skål. cheers. Svend, skal du op, eller hvad? Jeg er bare tørt. Nå. Og nu er jeg faktisk ved at have det godt. Jeg vil have det skidt igen. Jeg tror bare, at mine fødder de er ved at kramme snart. Altså, jeg kan ikke mærke min fødder. Jeg ved ikke, om det gør det. Det er bare for frysning, jeg får nu. Altså, hvis vi er syge i morgen, så ved vi hvorfor. Hvis jeg lige pludselig ikke er på arbejde i morgen, så... Så er det fordi, dine også er lige for det. Jeg synes, det er en mega awesome pude, vi har købt. Specielt ved 300 kroner. Ja. Eller 3.500 kroner. Eller... Ej, det er godt så fint. Jeg er lidt nervøs Altså, man for skal det her. ikke- Prøv at se her. Du kan se, det går ned her, ikke? Ja. Jeg håber ikke, der går hul i noget af det. Nej, det må jeg.
fuck. Nej, man skulle heller ikke tro, at der var 12.000 liter i den her. Det skulle man ikke. Nej, det skulle man ikke. Så er man godt nok dum. Og beer gør alt. Jeg troede, det var sådan, der kunne tåle vand. Det tror jeg ikke, det er det. Nej. Kan flyde. Ja, det var sådan at sige. Vi skal også have nogle speed på, med fjernbetjening til, så jeg bare ligger på rundt i. Klokken. Og det køber vi her. Det skal vi have. Så var rigtig nært her. Så var det... Først dræn lige til den anden side. Eller den der robot der, som jeg så i. Den der, som kan svømme og køre. Mm. Kan hoppe. Du har, det jeg har også, fortalt hvis du den der, jeg så i gang, den der, Ja. som svømmer rundt som, med ølene og sådan noget. Det er mega nice. Det kan være alt for nice. Boykot! Beer! Så kan jeg se, hvor sjovt det er. Beer. Beer. Hvor er det bedst. Hvorfor kan den ikke bare stå selv? Vi skal have sådan nogle vandsnacks. Vi skal jo have sådan en ølholder hernede i. Vi skal have varmt bassin. Jeg tænkte, vi bygger bare vand med. Jeg vil lidt ned og tænke på den her nu, Mark. Ej, men jeg er faktisk lidt ked af, at der ikke er hende der Princess Peach eller sådan noget på den. Eller Nemo. Eller. Ja, Nemo. Og vi er bare for free ride. Efter lidt stiv aften, kommer vi hjem. Nej. Jeg skal nok købe guldfisk til i morgen. Det er on. Og det kunne jo også bare lige at sidde Næste gang der er det panje, vi fylder den op med. Ja. Ja, hvad er det? Eller lort. Altså sådan 2.500 liter. Lort. Så skal man bare lave sådan en mudderkamp herude i. Mm. Det er der til. Regner det? Med lort. Jamen det er begyndt at regne Ja, det gør jeg så. inden. Jeg kan ikke mærke noget. Kan du ikke? Fuck, det er koldt det her. Ja, sådan en lille smule. Kæft, der er mange dyr indenfor. Det er koldt, men det er sådan okay alligevel. Det er hyggeligt. Ja, det er hyggeligt. Bare når vi går og står det der sådan, så er det bare krampe. Ej, så tror jeg, det til gengæld det er varmt faktisk. Det var det tidligere i dag. Og det var godt, du kom her alligevel, Nick. Det var fandme godt, at jeg fik min vilje. Og jeg fik den her pool. Det er stadig mig, der betaler for den. Ja, men du har så fået lov til at sætte den op, ikke? Det er mig, der får lov til at Okay. Du får smækket for vandforbrug. Ja, og Hvad tror jeg, det koster? 100 kroner? Så er det cirka en tredjedel af, hvad selve bassinet koster. Du skal ikke få rent det vel. I'm done. Skal vi se, hvor sjovt det er. Fuck, done. Skal vi have en mere? Ej, jeg skal ind og have en til. Hvad? Ikke herude. Nej, indenfor, ja. Nu har vi... Jeg skulle også køre hjem egentlig. Altså nu kan vi se, at vi har gjort det Ja. med i en pool. Jeg magter faktisk ikke at rejse mig op og finde ham til. Jeg vil gerne op. Jeg er den første, der bailer. Nå, kom! Nå, sangen. Det siges faktisk, at Toster skal give en kildefest nu, så, fordi han er... Undskyld. Nej. Oh, fuck. Nu tror jeg, det er mig, der bæller. Jeg ramte din computer. Oj, fuck. Jeg også. Fuck. Nej, så du mig, det håndklæde, det ligger derinde. Den er ikke helt gennemtænkt. Tops, det ligger sgu da også derinde.